faktisk sætter sig, ja, så vil man se EU-skeptikere komme til magten, til regeringsmagten, eksempelvis i et land som Italien. Og hvis det sker, ja, så kan det skabe endnu større problemer for EU-samarbejdet. Så det er den store tyske bekymring, at det her skal ende med, at man ser altså EU-skeptikere, som vil opfordre til, at man ikke skal følge de fælles regler i EU. Men Ole, Danmark vil jo helst ikke være med til at øge budgettet i den størrelsesorden, som den tyske kansler lægger op til. Så hvor stiller det her Danmark? Ja, Mette Frederiksen står jo i lidt af et dilemma, hvis man skal betale penge for at hjælpe Italien at undgå EU-skepsis der, ja, så kan det give vind i sejlene til danske EU-skeptikere i Danmark, Dansk Folkeparti, Nye Borgerlige og andre. Så det er en situation, hvor det ikke er let for Mette Frederiksen, at dem, der vinder det ene sted, det kan være, at andre, der taber det andet sted. Hotellerne i Danmark er lige nu på usikker grund. I dag udløber den ordning, der blandt andet giver dem mulighed for at få kompenseret op til 80% af de faste udgifter. Og lige nu ved branchen ikke, om der kommer en anden ordning i stedet. Se, under normale omstændigheder, så vil vi have lobbyen fyldt med gæster her. Men det er langt fra normale omstændigheder her på hotellet Copenhagen Plaza. Men der er jo helt tomt, som I ser her. How many guests did we have for breakfast this morning? Indtil i dag har Frederik Møller Rosenmeiers 200 ansatte og 5 hoteller fået hjælp. Ja, vi har fået på den gode side af 15 millioner hjælpepakke til de faste omkostninger. Men den ordning udløber i dag. Og nu bliver nødplanen jo trukket fra os, så vi er altså på herrens mark. Et enigt folketing har allerede